Der stilles stadig højere krav til sikkerhed, effektivitet og kvalitet i jeres daglige arbejde. I skal altid levere det allerbedste på den mest effektive måde. Det vil vi meget gerne hjælpe jer med. Maskot er en international virksomhed med oprindelse og hovedsæde i Danmark. Vi stiller over 10 års erfaring og know-how til rådighed i form af gennemtestet kvalitetsarbejdstøj og sikkerhedsfodtøj til forbrugere i hele verden. For såvel Maskot som vores kunder handler det ikke alene om, hvad der produceres. Det handler også om, hvordan. Derfor har Maskot taget sagen i egen hånd. Lidt uden for Hanoi i Vietnam ligger den industrizone, hvor Maskot i 2008 byggede koncernens første af 4 produktionsfaciliteter i Asien. Hovedparten af Maskots produktion af arbejdstøj sker i Vietnam. Her er et godt erhvervsklima og et flittigt folkefærd. Der er mange fordele i at have egen produktion, især hvad angår kvalitet, effektivitet og fleksibilitet. Vi kan reagere hurtigt på markedstendenser, så vi altid har det fulde sortiment på lager. Ordren leveres med en meget høj leveringssikkerhed. Maskot har gennem mange år været ISO 9001 certificeret. Salget af Maskots produkter sker gennem et stort antal forhandlere i hele verden. Forhandlerne bistås af lokale Maskot-ansatte i hele Europa og er en international kundeserviceafdeling foruden service- og supportsystemer på mange sprog. Som kunde hos Maskot får du adgang til et af de bredeste sortimenter af arbejdsbeklædning på markedet. Sortimentet rummer et væld af farver og mange forskellige størrelser. Maskots store udvalg af arbejdstøj og sikkerhedsfodtøj giver næsten utallige muligheder for individuelle løsninger for vores kunder. Vi tilbyder desuden mere skræddersyede løsninger til store virksomheder. Ambitionen er at levere verdens bedste arbejdstøj. Det kræver en meget fokuseret indsats på udvikling og kvalitet i alle led. Dedikerede og professionelle medarbejdere er en afgørende forudsætning. Når Maskots medarbejdere møder på arbejde rundt om i verden, er det med samme entusiasme og kvalitetssans. Mere end 20 forskellige nationaliteter forenes under Maskot-kulturen. Uanset hvor medarbejderne møder på arbejde, er det vigtigt for os at stille gode og sikre arbejdsforhold til rådighed. I vores produktionslande omfatter det nogle ekstra tiltag. Eksempelvis har vi bygget egne lægeklinikker på fabrikkerne. Gratis lægekonsultation og sundhedsoplysning stilles til rådighed for alle medarbejdere. Fabrikkerne i Vietnam er dokumenteret socialt ansvarlige med den ypperste og internationalt anerkendte norm SA8000. De enkelte medarbejdere støttes, styrkes og videreuddannes fagligt og kompetencemæssigt. Social ansvarlighed giver mening på alle måder. Maskot går målrettet efter at stille den højeste produktkvalitet til rådighed for arbejdstøjsbrugere i hele verden. Derfor styrer vi selv udviklingen af produkterne i alle faser af produktionen. Denne fremgangsmåde er helt unik i branchen. Derfor er Tester to Work ikke alene et slogan. Det er også en arbejdsmetode til at opnå de allerbedste resultater. Når et nyt produkt bliver til, spiller research og gentagende brugertest i brancherne en meget vigtig rolle. Vi sikrer desuden, at tøj og sko har de nyeste og bedste normer og certificeringer. En anden stor del af det indledende testarbejde foregår i egne laboratorier. Potentielle metervarer testes i månedsvis, så vi er sikre på at få materialer med branchens højeste niveau inden for f.eks. slidstyrke. En lignende testprocedure gælder for Maskots sikkerhedssko. Kun det bedste er godt nok, når det vedrører vores kunders komfort og sikkerhed. Først når alle testprocedurer er gennemført med tilfredsstillende resultat, sætter vi tøj og sko i produktion. Vores kunder er afhængige af, at vi leverer korrekt, rettidigt og kvalitetsmæssigt i top. Det kræver et effektivt og systematisk produktionsflow. Effektivitet afhænger blandt andet af volumen. Det omfangsrige råvarelager giver fleksibilitet til at igangsætte ekstra produktion. Eksempelvis hvis der er ekstraordinær stor efterspørgsel på et bestemt produkt eller en produktkategori.
Kvalitetssikring er en integreret del af hver eneste arbejdsgang hos Mascot. I laboratoriet udføres grundig kontrol på hver eneste levering. Det gør vi for at sikre, at det endelige produkt lever op til de strenge kvalitetskrav på f.eks. slidstyrke og vask. Af kvalitetsmæssige hensyn varetager Mascot også selv fremstillingen af flere typer metervarer og tilbehørsmaterialer. Selve produktionen af det endelige produkt starter i tilskæreriet ved mønsterarkene. Til langt de fleste stofkvaliteter anvender vi fuldautomatiske skærebore. Mascot har installeret højteknologiske produktionssystemer på systuerne. De er sammen med kontinuerlig analyse af dataene afgørende for effektiviteten og for kvaliteten af det færdige produkt. Effektiviteten på hver eneste symanøvre måles. Samtlige produkter fra vores egne fabrikker gennemgår dette særdeles omhyggelige Tested to Work-program med tjek både før, under og efter produktion. De mange grundige test garanterer den høje produktkvalitet, som vores kunder er yderst afhængige af i det daglige arbejde. Når containerne forlader fabrikkerne, er de typisk 6 uger om at nå til Mascots centrale distributionscenter i Europa. Mascots færdigvarelager er placeret i Danmark. Vi leverer ordre i løbet af døgn til nærliggende lande og på få dage til resten af Europa. Varerne modtages og lægges på lager øjeblikkeligt. Alle forhandlere kan bestille et hvilket som helst produkt i Mascots sortiment. De mest populære blandt produkterne lagerføres i ekstra stort antal. Det gør, at selv meget store ordre kan imødekommes omgående. Mascot tilbyder desuden logo og navnetryk samt broderi som en strømlignet del af ekspeditionen. Som følge af de høje lagermængder på hele sortimentet, har vi en meget høj leveringsevne. Også på dine medarbejderes foretrukne produkt. Mascot leverer ikke blot arbejdstøj og sikkerhedssko effektivt. Vi har også stor fokus på at stille de bedste services til rådighed for kunderne. Heriblandt en hurtig og fejlfri bestilling. De mange lokale Mascot-medarbejdere rundt om i Europa sørger for at hjælpe med passende produktudvalg til branchen. Opmåling, råd og vejledning til jeres professionelle arbejdstøjsløsning. En meget vigtig samarbejdspartner er de mange lokale maskotforhandlere over hele verden. Alle forhandlere fører en del af sortimentet, så det er muligt for kunderne at prøve tøjet på inden køb. Mascots kunder har desuden mulighed for at benytte Mascot Smart Store. Et helt unikt værktøj til at opnå effektivitet i bestillingen og håndteringen af arbejdstøjet. Det er ikke alene en kæmpe økonomisk og tidsmæssig besparelse, det reducerer desuden risikoen for fejl betragteligt. Mascot Smart Store kan være en afgørende fordel for jer, uanset om I er 10 eller 100.000 medarbejdere, lokalt eller globalt. Mascot bidrager til jeres daglige effektivitet ved hjælp af sikkert og gennemtestet arbejdsudstyr. Vi leverer hele løsninger, skabt under de bedste forudsætninger. Hos Mascot udvikler vi kontinuerligt nye produkter, services og løsninger. Det betyder, at vi også i fremtiden er en optimal samarbejdspartner på alle parametre. Vi vil meget gerne høre, hvordan vi kan hjælpe jeres virksomhed.